bedstefar. Ja. Nogle billeder derfra. Det kunne godt minde lidt om det. Mm. Og prøv lige at se de her detaljer der. I den der skjorte. Ja. Altså hvor fint det er lavet. Ja, altså. Det er jo også fordi, kvinder gik jo ikke sådan på arbejde, vel? Nej. Så. Men var det sjovt som barn, når det går rundt i sådan noget, tror jeg? Altså, tænker jeg. Det tror jeg simpelthen ikke, man tænkte på. Altså. Nej, det tror jeg så heller ikke. Og der vil jeg sige sådan, at der var forskellen imellem mennesker jo ret stor. Så bare det, man havde noget pænt tøj, det tror jeg, man var meget glad for. Mm. Er det bacon? Hæklet og stegt flæsk, tror jeg. Stegt flæsk? Ja. Mm-hmm. Og drømmegæring. Og et bakkebånd. Ja. Kan du huske det? Ja, det kan jeg. Ja. Folk sidder på det her bakkebånd. Jeg tror, at vi alle sammen lavede bakkebånd. Ja. Hvad er bakkebånd? Ja. Men det er sådan nogle, hvor du hænger bakken op i. Nå, ja. Nå. Det er altid i vejen. Nej, det ligner den der Eames ting, som jeg gerne vil have, men bare koster alverden. Og de der perler der, det minder mig så meget om Martin, der havde alle de der glasperler der, eller kugler, ja. Det har vi da stadigvæk. Jeg ved ikke, hvor mange kilo glaskugler. Jamen, de er jo sådan her, ikke? Det er dem, der er de store og små. Ja. Og dem, vi spillede sammen. Ja, dem vi spillede med, ja. Vi har spillet meget kugler. Ja, vi har også spillet meget kugler. Og hinkestene og hønseringe, ja. Min far lavede hønseringe. Tænk, vi havde jo sådan, vi fik solvand en gang om ugen, det var lørdag eftermiddag. Ja. Og så skulle vi dele det. Okay. Altså vi delte sådan en der. Ja. Altså de 2 ældste, de fik en at dele, de 2 næste fik en at dele, og de 3 mindste, de måtte dele en. Hvor sødt. Det var dem, du går ud. Hver eneste kruppe, jeg siger der bare, den er større. Åh ja.